Goddag og velkommen til min lille Minecraft tutorial om hvordan man farmer på dyr. Så der er ikke gået lidt om med nogle ting. Og grise. Lad os starte med hvordan man parer grise. Grise det er sådan her. Der er ret mange herinde. Nå, men altså hvis man tager man en gulerod og parer grisene med. Fordi se, de bliver tiltrukket af det. Hvis de bliver tiltrukket af det, så er det fordi man parer dem med dem. Prøv at se. Så kommer der, så får de sådan nogle små babygrise, og du får masser af XP af det. Hvilket er ret smart. Og kyllinger. Der skal du bruge frø. Prøv at se. De bliver tiltrukket af det. Rigtig meget tiltrukket af det. Så kan du parre dem sådan her. Og så kan du få en masse æg ud af det. Men man kan faktisk også godt parre ulve. Sådan din hund kan du parre med en anden hund, så du så kan få hvalpe, som kan man så kalde det. Og de kan så hjælpe dig med at jage. Altså, hvis vi sætter 2 ulve her, så skal man have, for at få dem til din hund, skal du bruge noget bone. Jeg har aldrig husket hvad det er. Ben. Det hedder vist en knogle, gør det ikke? No. Jo, det gjorde det. Under diverse. Så kan du få en hund ud af det her. Ja, der skal en del til. Sådan her. Og så kan man også, nu vi er ved hundene, så kan vi lige så godt. Så kan man, for eksempel hvis jeg gerne vil have et grønt halsbånd. Og den her, den skal have et lyserødt halsbånd. Så er de, jeg kan forskel på den. Og hvis man så skal parre dem, så skal man tage noget råt kød. Så gør man sådan her. Så får den hjerter, og så går det sådan her, så får den hjerter, og så laver de hvalpe. Nå. Så det var til grisene, det var til hønsene. Og så skal vi se, det her, det er til hundene. Godt. Så skal vi have, hvordan man parrer får. Og får, den parrer man ved og de laver en indhegning hurtigt. Ja, det er så ulempen, de følger efter dig. Sit. Dig. Sæt dig ned. Og så kan du spawne et får. For her. Og der skal du bruge wheat, altså hvede. Sådan og sådan. Og så laver de et lille får. Og hvis du så tænker, det er med sjældent at jeg har fundet sådan nogle får, så laver du en saks, og du vil gerne have ulden jo, ikke? Og så laver du en saks, ikke? Fordi så kan du klippe ulden af den, sådan her, og så vokser der noget nyt ud. Det kan du på de små unger. Men altså, så vokser der noget nyt ud. Og så er du fri for at slå dem ihjel. Nå, herovre i min lille, kan man godt kalde redstone maskine, den dræber køer og laver dem. Så hernede kan du se, at de bliver helt vildt også tiltrukket af wheaten. Så den kan du også parre med det her. Og så kommer der unger. Og så fordi jeg har regnet ud, at en almindelig ko er 1 blok høj. 2 blok høj, og en af dem her, de er kun 1 blok høj. Så glider de ned med vand her, og ned i den her maskine. Den har jeg lært at lave af GXP Gaming. Jeg skal nok smide et link i beskrivelsen til videoen, hvis der er nogen, der vil se den. Og
Det tror jeg faktisk sindssygt, det var det. Og nå jo, at du kan få heste i det nye Minecraft. Så det kan du kan få dem ved at spawn hest, og den skal væk. Og så kan vi lige spawn en ny hest. Så ved at man tager sin hånd, sætter sig op på den. Sætter man sig op på den igen. Og det gør man indtil man får den til at få lavet hjerter. Så. Og du højreklikker for at sætte dig op på den. Og se, der kom der hjerter. Så nu er det din, så skal du proppe en sadel på, og så kan du proppe armor på hernede. Nej. Og du skal passe på med heste, hvis du skal have indhold dem. Fordi de kan godt springe over et etlags-hegn, som det kan andre dyr nemlig ikke. Men det kan hestene. Prøv at se her. Sådan her. De kan lige springe over her. Og de rider faktisk okay stærkt. Jeg får altså mega mange. Yes. Den her kyllingfarm er ret stor. Nogle gange så rider jeg lige en tur igen, og så prøver jeg den over i min anden maskine derovre. Altså, det som GXP Gaming han viser, ikke? Det er, hvordan man laver sne der. Men så tænkte jeg, det deroppe, det laver bare æg. Hvad med, hvis jeg kunne koble det der på, som bare lavede babyer. Så det der, så laver den der nemlig, så der er sådan flinten stil, som den så laver brand af. Og så er der en stempel der, og så brænder de op. Og så ryger det ned med en trakt, ned i den her kiste. Jeg har haft en del igennem. Ja, det er fordi jeg lige eksperimenterede med nogle grise under spawn, ikke? Så den her, der dropper de der ned i, og så ned i den der, og så dropper den ned i den her, så ryger det ud her, og så ryger det ned i den her. Og så er der en flinten stil her, og så får den til at brænde. Hvad vil du glo på? Så kan du også se på halen, om den er glad eller skadet. Det går for langsomt. Nå, nu døde den. Hvad fanden? Jeg er ikke creative. Det er lige meget. Og det er stadig ikke pænt, fordi det giver helt vildt meget. Og så bliver alle de der børn, kalve hvad du vil. Nu er jeg nede med vandet her, så dør de. Men det var sindssygt bare det jeg havde at sige i dag. Nå jo, for grisene, den parer du ved guleruden. Har jeg sagt det? Det kan jeg ikke huske. Jeg husker som hash eller noget. Nå, men tak, jeg tager